Du lytter til Standardlyd. Hej så og velkommen til en rigtig stor og vigtig nyhed om verdens pinligste far. Verdens pinligste far flytter hjemmefra. Fra den 1. maj 2025, så ligger podcasten ikke længere på Spotify eller Apple Podcast, eller hvor du normalt lytter til den. Men bare rolig, verdens pinligste far flytter bare hjemmefra. Fremover, så kan du høre alle historierne, altså alle dem, vi nogensinde har lavet. Så kan du lytte til dem på Podimo, Mofibo, Saxo Premium, Nextory eller Bookmate, eller på eReolen eller eReolen Go, som er eReolens app til børn. Måske så kender du allerede nogle af de her apps eller hjemmesider, hvor du kan lytte til lydbøger og podcast. Og jeg synes det bedste er, at på eReolen så kan du lytte til podcasten helt gratis. Så hvis du lytter til det her afsnit efter den 1. maj og tænker, hey, hvor blev alle afsnittene af? Så bare søg på verdens pinligste far i din yndlingsapp, og så kan du lytte til alle historierne derinde. Jeg vil nemlig rigtig gerne have, at flere børn og familier de får glæde af verdens pinligste far. Derfor har jeg indgået det her samarbejde med Saga Egmont, som er eksperter i at få historierne ud til skoler og biblioteker og alle de apps, du allerede bruger. Og det samarbejde, jeg har lavet med Saga Egmont, det kommer til at vare i mange, mange år. Så podcasten den er på ingen måde på vej væk. Den har bare fået mange flere steder at bo. Og så vil jeg også gerne sige tusind tak til alle jer, som har lyttet og delt podcasten med venner og familier. Uden jeres støtte, så var de her pinlige historier, de var aldrig blevet lyttet til af så mange mennesker. Det har også været helt fantastisk at møde så mange af jer ude på biblioteker og skoler og alle mulige steder rundt om i Danmark. Og tak for alle de mails og alle de fantastiske kommentarer, jeg har fået fra jer. Og mange af de tegninger, jeg har modtaget, de hænger stadigvæk på min væg, og de gør mig glad hver eneste dag. Men nu har jeg også brug for en pause. Jeg har lavet det her i 6 år med et nyt afsnit hver eneste måned. Så mit hoved det føles næsten som en telefon med 1% strøm tilbage. Jeg har skrevet, indtalt og klippet og lagt musik på og lydeffekter på alle historierne selv. Og det er også mig, som har svaret på alle jeres mails og kommentarer. Så nu tager jeg en kort pause, mens Saga Egmont passer godt på podcasten. Og når batterierne de er ladet helt op igen, så vender jeg måske tilbage med nogle nye historier. Hvem ved? Så du kan lytte til de over 100 afsnit, vi har lavet om verdens pinligste far. Og du kan også dele dem med en ven eller en klassekammerat. Men du finder dem altså på de nye platforme, som jeg nævnte i starten. Og husk, at selvom alle forældre er pinlige, så får verdens pinligste far din familie til at virke helt cool. Pas på jer selv derude, og lyt med næste gang.